Jeg elsker at køre bus. Min far begyndte at have en bus, som han brugte til udlejning, og så var der en masse ting omkring tilladelser, man skulle have, som også betød, at man havde tilladelse til at køre turistkørsel. Og så synes jeg, at det var lidt sjovt at køre lidt en gang imellem, og så synes jeg faktisk, det blev endnu mere sjovt. Og på et tidspunkt så hoppede jeg så over, og så stiftede vi et selskab. Jamen det var jo på grund af, at vi startede op på den måde, og så synes jeg bare, at det var rigtig sjovt. Jeg kunne godt lide det, og senere hen er jeg rigtig glad for bare at køre, komme ud og opleve ting sammen med kunderne, vise kunderne en masse ting. Jeg er rigtig glad for mit arbejde og har lyst til at stå op om morgenen og komme på arbejde og få klaret tingene. Selvfølgelig er der nogle lange dage indimellem. Så på nuværende tidspunkt, så synes jeg ikke, at jeg kunne se mig i noget andet overhovedet.